Rafik Samansok, I har jo også haft jeres udfordringer med at blive en stor kommune, men tilfredsheden, den er trods alt noget højere end i Rasuisup, viser i hvert fald undersøgelser. Hvad er det, I har gjort, tror du? Ja, hvis det er i forhold til nærdemokratiet, så vil jeg gerne nævne 3 ting. Vi har jo vores bygdebestyrelser, der har vi en rammeaftale, som er godkendt i kommunalbestyrelsen, og den følger vi, og den bygger på de mulige opgaver, vi kan lægge ud til vores bygdebestyrelser. Der følger så en sum penge med, som de administrerer og har ansvaret for. Så har vi vores årlige seminar med vores 18 bygdebestyrelsesmedlemmer, og så har jeg kvartalsvis møde med bygdebestyrelsesformændene. Så har vi vores lokaludvalg. Det tog os 2 år at være ude i byerne og have meget inderlige diskussioner med folk. Hvordan skal vi forme et lokaludvalg i Doqotomi, Tasiilaq og Bamiut? De var med til at forme det. Nu har de fungeret i næsten 2 år. Der er valg igen i januar, og det er også sådan en øvelse, vi er i gang med at bygge op. Og det fungerer, og det kan selvfølgelig blive meget bedre. Så har vi forsøgt at blive bedre og bedre til at kommunikere. Vi har en hjemmeside, vi har en Facebook, og så det sidste er en lille avis. Det er sådan de 3 ting, jeg vil nævne, og på alle 3 områder, så er vi i fuld gang med at videreudvikle det og gøre det endnu bedre. Og ting tager tid. Det gør det også med store kommunerne. Ja, og nu har I jo tidligere haft et fælles kommunalt samarbejde, hvor I var med, men der har I jo så meldt jer ud. Men hvor meget har I sørget for at dele erfaringer mellem kommunerne, så Ole Dorph måske kunne høste lidt af det, I har haft succes med? Altså nu har jeg jo siddet fra første dag af storkommunernes tilblivelse, og den første valgperiode fra 9 til 13, der havde vi 4 daværende borgmestre et rigtig fortrinligt samarbejde. Vi delte faktisk rigtig mange af vores erfaringer, og vi støttede hinanden i den svære opgave, vi sådan set var sat i spidsen for. Og så ændrede det sig fra 13, og i den periode, vi er i nu, så jeg savner faktisk et borgmesterkollegium, det vil jeg da sige. Ja, Ole Dorph. Ja, du er med der. Godt, Ole Dorph. Som borgmester, der er jeg sikker på, at du også godt kender til nogle af de her tiltag. Men hvis nu at kommunen ikke blev delt op, hvor realistisk tror du så, det vil være, at I også kunne få tingene til at fungere lidt bedre med tiden her i Rasuisup Kommune? Altså, nu er det sådan, at nu er det op til Inatsisartut at beslutte, om kommunen skal deles eller ej. Hvis Inatsisartut siger ja, okay, så går vi i dialog med naalakkersuisut om det videre forløb. Men hvis Inatsisartut siger nej til projektet, så må vi jo tage arbejdstøjet på, og så forsøge at gøre tingene bedre, end vi har gjort hidtil. Men Strukturkommissionens anbefalinger, sådan som også Martha nævnte, indbefatter jo også, at udlægning af arbejdsopgaver fra centralt hold også skal gennemføres. Og indtil nu, der er der udflyttet 4 ansvarsopgaver, og der er rigtig mange opgaver at flytte ud